Hvad skulle, hvad skulle en politiker svare på et kritisk spørgsmål? Fordi Sandheden? Ja, altså så, så hvis man siger, hvorfor gjorde du det her? Jamen jeg gjorde det her, jeg har valgt at ændre min mening, fordi vi så en mulighed for at få noget magt og ja. komme i regeringen. Vil det være et ja. altså tilfredsstillende svar? Ja, problemet er, i forhold til især Venstre og Moderaterne og den, og den nye regeringskonstellation, så har de trådt så langt ud på planken i forhold til at sige, at den her advokatvurdering af, om Mette Frederiksen hun kan stilles for en rigsrets tiltal for øh, grov uaksomhed i, i mingsagen, øh, der der har, der har de sagt at det er altså retsstaten står og falder med den advokatvurdering. De har, de har sagt at at det er at gøre grin med retsstaten hvis den ikke kommer. De har sagt at, at, øh, at det er grundlæggende retsprincipper der står på spil. De har de har sådan noget grundlovs fuldstændig. Altså ja. det de, de er helt nede i, i øh, jeg tror det var den ny, nyudnævnte politiske ordfører Morten Dalin fra Venstre som som sagde, hvordan øh, altså, øh, Hvorfor skal almindelige mennesker ligesom, øh, stilles til ansvar for, for loven, hvis, hvis hvis politikere ikke skal når de bryder loven og så videre og så videre. Altså, så der er sådan mm. den grundlæggende de, de har selv talt det op til at handle om øh, sådan grundlæggende øh, altså at demokratiets grundsøjler står for, og, og og falder ja. med den her advokatvurdering. Det er måske ikke så forkert. Og nu liv, nu løber de så fra det, fordi de har fået noget politik igennem, fordi de har fået øh, altså del i regeringen. Og, og det, det tror jeg aldrig nogensinde, de kommer til at kunne forklare og forsvare ordentligt. Fordi Jakob Ellemann har jeg set, han siger det samme hver gang. Ja, han har sagt det samme i alle interviews. Sætningen, ordene falder på samme måde. Det handler om, han siger sådan, jeg gik til valg på en blå regering. Mm. Men da vælgerne havde talt, havde Blå Blok kun fået 72 mandater. Det så kunne jeg sætte mig over i hjørnet med korslagte arme. <laughs> øh, eller også så kunne jeg være med til at tage ansvar for Danmark. Altså, det er jo sådan noget, ikke? Men er det ikke, er det ikke, han gør præcis det, en dårlig politiker gør der. Han kaster, skylden, han kaster skylden tilbage på, han, på vælgerne. Han, han, han gør... Han giver jeg, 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 vælgerne skylden. Ja, jo. Altså... Øhm, det, det, det kan man sige. Man kan også sige, at han. han, han det er jeres skyld, at vi ikke fik nok stemmer. Derfor gør jeg det her nu. Ja, og så, øh, og så er det et meget uærligt svar. Mm. Fordi, hvad hedder det, øh, det? Hvis han hvis de mente det, de sagde før valget, nemlig at, at den her advokatvurdering, det, det er så vigtigt for at opretholde retsstaten, så kan man jo ikke bytte det for... Altså nogle skattelettelser og øh, noget hister her. Mm. Altså det, det, er jo, det er jo en kæmpe -erklæring. Ja, Jeg tror da og... ikke, hvis man ser det i det brede perspektiv. Nu tænker jeg, at sådan en som Løkke kommer ind og sidder. altså nu ved vi, at han er et politisk geni, i og med, at han har, altså, man kan være enig med ham eller uenig med mm -hmm. ham, men der er noget geni over ham der, at han måske godt ved, at nu er han kommet tættere på magten, og ved næste valg, hvis de spiller deres kort rigtigt, så vipper den. Og så bliver det blot. Så bliver det ikke lilla. Altså, fordi det er jo lidt den bevægelse, der har været fra det røde mod midten. Altså, hvis man kigger på tendensen, kan man sige, ikke? Jo, jeg ved det sgu ikke. Altså, jeg synes, det er svært at sige, hvad, hvad der sker lige nu, og hvordan vælgerne reagerer og sådan noget. Jeg, jeg tror da, han bliver puppetmaster. master. Altså, yeah. kunne man forestille sig det? Jeg tror da, han, han har en eller anden plan hvis man skal se sådan en hel Olsen-banden aktivt på det. Jamen prøv at han er, altså manden er jo en korkprop, ikke? Ja. Øh, Hvordan og, det? Og, jamen, jamen, han flyder altid ovenpå. Altså uanset, du, du, kan, ikke, du, kan, ikke, du kan ikke få ham ned. Altså, Nej. Øh, og, så uanset hvad der kommer til at ske, om, om den her regering dør i sønden, eller om den Uh, hvad hedder det, uh, når går hele vejen til næste valg, jamen så Lars Lykke skal nok sørge for sig selv. Altså nu er han, også, nu er han udenrigsminister, nu kan han rejse rundt i hele verden. Uh, det kan jo også være, det ender med et internationalt topjob til ham, ikke? Mm. Uh, de, hvad hedder det? Uh, han skal nok klare sig. Altså ja. jeg tror ikke, man skal være bange for, uh, at La La Lars Lykke skal nok klare sig i det her. <laughs>